Hej, mit navn er Kenneth Sørensen, og jeg er faglig leder ved Norsk Institut for Søvnsyntese. Nærvær er noget, der er rigtig meget op i tiden. Det er tydeligt, der er et meget stort og inderligt ønske om at få mere nærvær. Og spørgsmålet er, hvad nærvær er. For går vi til psykosyntesen, så ved vi, at Jolie definerer selvet, vores identitet, som et center af ren bevidsthed og vilje. Og ren bevidsthed er nærvær. Det er opmærksomheden. Det er det at opdage, at vi er iagttageren, mit kærligt vidne. Det er selvfølgelig ikke noget, der sådan bare lige opstår ud af det blå. Måske gør det, men i hvert fald er det noget, man oplever ved at gå på opdagelse i nærvær. Så i psykosyntesen er det helt centralt, at vi bliver nærværende. Det starter som regel med, at vi begynder at jagtage og være nærværende med, hvad der sker i os selv. Vi taler om at komme hjem i sig selv. Og når vi taler om at komme hjem i sig selv, så er det et nærvær, der handler om at opdage, hvad sker der i min krop. Der er så mange af os, der sådan set lever helt op i hovedet. Og dybest set er afskåret fra, hvad der sker i kroppen. Så psykosyntesen bringer os ind i nærværet, ind i bevidstheden. Og vi oplever rent faktisk, at vi kan ligesom træde et skridt tilbage fra kroppen, fra vores følelser, fra vores tanker. Og her begynder nærværet. Vi bliver med andre ord nærværende omkring vores kropslige processer. Vi bliver nærværende omkring vores følelsesmæssige processer. Og vi bliver nærværende omkring, jamen, hvad er det egentlig, der foregår i mit sind af forskellige tanker og billeder. Og hele det nærvær er en forudsætning for at opdage, hvem vi er og hvad vi påvirkes af. Så man kan sige, at med nærværet der opstår muligheden for at vælge på ny. Vælge, hvad vi ønsker at give os hen til. Og det giver en oplevelse af at hvile os selv, at ligesom finde vores væren, at være i kontakt med os selv. Så på den måde er nærværet også noget, der er meget tæt forbundet med intimitet. Og al intimitet handler om, at vi kan være tæt med os selv som udgangspunkt, er i kontakt med vores krop og det, vi oplever af vores kropslige behov, er i kontakt med vores følelsesmæssige behov, er i kontakt med vores forskellige typer af idéer og forestillinger og bevisninger. Nærværet er altså noget, der bringer os hjem i os selv. Noget, der giver os en oplevelse af indre forankring. Og med det nærvær, så åbner vi os også op til vores relationer. Vi oplever faktisk, at jo mere vi kan være nærværende med os selv, jo mere kan vi faktisk være nærværende også i vores relationer. Så vi begynder at vågne op til, hvad sker der egentlig i mig, når jeg er sammen med dig? Hvad sker der egentlig med mig, når jeg er sammen med andre? Så vi begynder så at sige at få en langt, langt større bevidsthed omkring, hvad der sker inde i af alle mulige forskellige processer. Og psykosyntesen har en lang række forskellige teknikker, som træner os i dette nærvær. Man kan sige, at der hvor psykosyntesen adskiller sig lidt fra mindfulness og mange af de andre opmærksomhedsstyrkende teknikker, det er, at psykosyntesen peger på, at vi er nærværet, vi selvet er bevidstheden. Og det at vågne op til det selv, det at vågne op til os selv som bevidsthed, er forbundet med intimitet, men det er også forbundet med frihed. Frihed til at vælge, hvad vi ønsker at gå med og udtrykke.